10 råd til at mindske klimaforandringer. Råd nummer 1. Mindre madspild. Vidste I, at 25% af en gennemsnitlig forbrugers mad bliver smidt ud? Madspild står for 8-10% af verdens CO2-udledning. Derfor kan det være rigtig smart at putte rester i køleskabet og så spise dem dagen efter. Så har du måske til en nem madpakke eller en god frokost. Hvis du ikke kan nå at spise det, så frys det ned, for det kan holde meget længere, når det er frossen. Råd nummer 2. Shop genbrug. Genbrug er smart, for du kan finde fedt tøj og flotte smykker til en meget billigere pris, og så er det også bedre for klimaet. Når der produceres tøj, bliver der nemlig udsledt 15 kg CO2 for hvert kilo tøj, der bliver produceret, og man skal bruge omkring 1400 liter vand for at producere en enkelt t-shirt. Råd nummer 3. Spar på energien. Selvom det lyder af små ting, kan man sagtens gøre en forskel ved at f.eks. slukke for lyset i et rum, man ikke befinder sig i, tage korte brusebade, skrue ned for varmen og vasketøj ved lavere temperaturer. Det er også en win-win situation, da du ikke bare gør noget godt for klimaet, men du sparer også penge. Når man sparer, bidrager man til at mindske udledningen af drivhusgasser, hvilket jo er meget godt, da drivhusgasser er en af de større grunde til, at temperaturen stiger. Råd nummer 4. Tænk over, hvad du spiser. Det er selvfølgelig meget vigtigt at spise, men det er også vigtigt at tænke over, hvad man spiser. For eksempel kan man prøve at spise mindre kød og mælkeprodukter, da de har et meget højt CO2-aftryk. Da Danmark er et af de lande, som spiser mest kød, kan man vist godt spare lidt på produkter som disse. Det er også smart at spise efter sæson, da varer, der er dyrket uden for sæsonen, sandsynligvis enten er dyrket i opvarmede drivhuse eller fløjet hertil i fly. Derfor har de et meget højt CO2-udslip. Råd nummer 5. Undgå engangsprodukter. For eksempel kan du købe muleposer i stedet for at købe engangsplastikposer i supermarkederne. Muleposer kan bruges flere gange, og du kan endda få nogle, der er lavet af bæredygtige materialer. Du kan putte din madpakke i madkasser i stedet for plastikposer eller lignende, som kun kan bruges én gang. Når du skal steder hen, så tag en drikkedunk med i stedet for at købe vandflasker. Hvis du gør disse ting, sparer du på en masse ting, og du bruger mindre plastik, da mange af disse engangsting er lavet af plastik. Råd nummer 6. Sorter dit affald. Vi genererer utrolig meget affald i hverdagen, og hvis man sorterer affald, sørger det for, at en masse ressourcer kan blive genanvendt, og så bliver der brugt mindre ressourcer på produktion, hvilket betyder, at CO2-forbruget også bliver mindre. Råd nummer 7. Tænk over transport. Hvis flere benytter sig af offentlig transport, kan vi spare miljøet for CO2, fordi der vil være flere biler på vejene, hvilket jo også betyder, at der kommer mindre trafik. Du kan også vælge at gå eller tage cyklen, hvilket du også får motion af. Råd nummer 8. Køb kvalitet. Når du køber ting af kvalitet, sparer du på ressourcer, fordi du ikke skal købe nyt lige så tit. Der bliver heller ikke brugt lige så meget vand eller udledt CO2, da det ikke går lige så hurtigt i stykker. Det kan godt være, at du skal bruge flere penge på det, men det holder også længere og er meget bedre for klimaet. Råd nummer 9. Køb danske varer. Når du køber danske varer, er der ikke noget, der skal transporteres i et fly til Danmark, så det er altså bedre for klimaet, da flyet ikke udleder CO2. Det er endnu bedre at støtte lokalt hos mindre butikker, for så hjælper du med at formindske masseproduktion og klimatung transport. Oven i købet støtter du også danske virksomheder ved at købe dansk. Råd nummer 10. Opfordring. Vi har fundet frem til, at især teenager på vores egen alder ikke ved særlig meget om klimaforandringer og dets skræmmende konsekvenser. Hvis de ikke ved nok om det, så kan de heller ikke bekymre sig om det og dermed gøre noget ved det. Derfor synes vi, at det er utrolig vigtigt, at man lærer børn og unge i en tidlig alder, hvorfor og hvad man selv kan gøre for klimaet. Vi synes ikke selv, der informeres nok om emnet, især i skolen, hvor man burde have muligheden for at lære om det. Vi mener, at det sagtens skal gøres på en sjov måde, f.eks. hvor man har korte forløb om det og indblander det med forsøg og leg. En video som denne kunne også vises for børn og unge, så de lærer om det.